Det er lige en tur at tjekke i en omgang. Hvad? Nå ja. Jeg har sgu ikke lige... Jeg har altså ikke flere. Du lige her. Kom om lidt. Surt show, Max. 500 bananer, du. Er der andre? Jo, jeg kunne da godt tænke mig at prøve. Jamen, så sæt dig. Jamen, hvad så du siger, det går ud på? Hvad det går ud på? Ja, det går ud på, at hvis du kan lægge min arm ned på den side af bordet, så får du 500 kroner. Og hvis ikke, så slipper du 500 dask her nu. Har du forstået? Det er i orden. Hey, nu er ikke noget med at holde fast i bordet, du. Nej. Er du klar? Ja. Jamen, så kører vi. Nu! Og hvad så nu? Så er de 500 kroner, det er dine. Tak. Vil du så godt være sød og slippe mine nosser nu? Ja. To store fag.